Hej alle sammen og velkommen til den her video. Det er nudlerne, og det er en helt ny kanal. Jeg håber I vil se den. Altså sådan virkelig håber. Vi starter ud med nogle Fortnite. Jeg tænker ikke vi spiller normalt. Jeg tænker vi spiller et eller andet. Hvad skal vi spille normalt? Skal vi... Nej, jeg mener som ikke normalt. Det her bliver ikke være. Kan vi ikke spille. Ja, det er ikke, det altså, den handler ikke om Fortnite, den handler bare om, at jeg er ny til YouTube, og sådan, jeg laver YouTube. Jeg har haft en gammel YouTube-kanal, men den bruger jeg ikke mere på, den var sådan lidt fæsen. Den hedder Yaiki. Hvis I kender den, så skriv lidt ned i kommentaren. Fordi den var lidt rigtig irriterende. Fordi det var mig og min ven, der har lavet den, så vi kunne ikke hele tiden uploade videoer på den, så vi lukkede den bare ned. Og nu har jeg startet min egen kanal, og jeg håber I vil følge den, og sådan, det ved jeg ikke. Og jeg kommer jo nok til at også lave nogle livestream senere her. Og yeah, jeg håber mit YouTube er lidt fedt. Jeg ved ikke om jeg kommer til at leve af YouTube. Tror jeg ikke jeg gør. Men man ved jo aldrig. Nå. Jeg håber I vil like og subscribe på min kanal og like på min video. Jeg ved ikke helt hvad vi skal spille. Og Vent. Altså, okay, vi kan godt tage et spil normalt. Så god er jeg ikke til det. Men jeg er fint til Fortnite. Fortnite er også en af mine yndlingsspil. Altså, jeg er fint god til Fortnite. Jeg plejer aldrig at lande ved sådan bosserne. Skriv i kommentaren, hvis I sådan lander ved sådan bosserne sådan konstant. Sådan helt. Og skriv på en kommentar. Skriv ned i kommentaren, hvad er jeres yndlingsvåben. Jeg ved godt, jeg er lidt irriterende, men jeg siger hele tiden kommentarer. Men altså, vi vil se det. Jeg tror, vi kan tage en game. Det her det bliver nok ikke særlig lang video. På grund af, at det er jo bare den første video. Og min hadegun i Fortnite, det er en Forza AR. En Forzaen, det er bare den klammeste AR, der findes. Så ikke den der den er bare sådan. Når man finder den i sådan legendary, så er man bare sådan, legendary sniper! Og så er det bare en Forza. For mig er en Forza det mest irriterende pistol, der findes. Jeg ved ikke hvad jeg er, men for mig det er den klammeste. Jeg vil ikke sige, altså den er klam ligesom sådan man sprayer. Jeg kan bare ikke lide den. Den er virkelig sådan dårlig. Synes jeg. Hvis jeg kan lide den, så er det bare sådan det. Men altså jeg kan jo helt Goodbye, okay. Shut
Shooty. Vi ser, om jeg kan nå. Bro, kommer han bagfra? Kommer bagfra. Nå. Jeg tror, det er det for nu. Altså, det her, det var også bare en starter-video, men altså... Jeg bruger... Altså, jeg døde sådan lidt med det på grund af, at jeg tænker, vi skal stoppe nu. Vi skal virkelig stoppe nu. Så, vi ses. Jeg håber, vi ses i den næste video. Buller!